sko hen? Der var min sko. Ja. Hvorfor har du lagt min sko herinde? Jeg er i hvert fald... Jeg har aldrig været mere frisk, har du det? Ah, nej. Det er nok det friskeste, jeg har været siden 1989. Hvad var det der, du blev født, eller hvad? Ja. Okay. Simon, du ved godt, at nu når vi skal arbejde så længe i dag, ikke også? Mm-hmm. Hvis jeg så ikke når at få den her video op, så er det jo faktisk jeres skyld, og jeg kan sagsøge. Så må alle dine fans jo skrive en disclaimer. Det er jo ikke det. Det handler ikke om, at der er jo ikke nogen, det er ikke noget med nogen fans, der skal... Nå. Det er jo til det er mig selv. Jeg får det fysisk dårligt, hvis jeg ikke når for videoen op i dag. Og så kan jeg ikke arbejde resten af de resten til sidste dage. Så kommer Patricio igen, eller hvad? Ja. Det skulle være et godt solution. Du vil gerne have... Okay. Nå, vi skal være i gang længe i dag, nemlig. Vi skal arbejde i 70 timer i dag, bare i dag, så det er rigtig meget, så nu vil jeg se, om jeg kan nå at redigere på noget tidspunkt og nå at lægge min fucking video op. Der er se morgensolen. Morgensolen, der har spædbarn i bund. Så har vi fået morgenmat. Nu skal jeg lige pakke alle lydtingene, og så skal vi... ned til Vadehavet igen i dag, og vi er ved at drukne, hvis du siger, i går. I love masturbation! Hvad skete meget her? For halvanden måned siden, der var der stor bryllup fra ham. Der landede de hernede på. Skib der. Ja, jeg er ordentlig en. Jeg vil ikke, hvis det er. Jeg skal pisse. Vi er ude på den der båd der siden klokken, jeg ved ikke hvad, klokken 1 eller sådan noget. Og jeg skal virkelig, jeg skulle pisse siden vi gik op på den båd. Jeg skal virkelig, virkelig pisse. Jeg tror aldrig, jeg har pisset så meget i mit liv. Hvor kæft, hvor var det rart, mand. Fedt. Nu er der frokost. Dejligt. Nu har jeg fået noget mad, og nu skal vi ud i den skide båd igen.
skal der laves en masse store billeder og en masse droneskud, så jeg kan ikke lave lyd på det alligevel. Så det gør de klar til, og så vil jeg få redigeret min video. Nu skal jeg bare lige over og finde bilerne, der er helt hernede. Det er helt dernede et sted. Skal jeg finde ud af, hvordan jeg kommer dernede ved at gå nok. Det er nøjeren, der bare er sådan nogle... fuck man, det kunne nemt at flække mit ansigt op. Nu er vi snart ved at være der, vi er halvvejs. Derude. Det er også så tæt på at sidde fast der. Nå, så vender jeg bare om igen. Bilnøglen var ikke hernede. Det var der en, der kørte med. Så var der nogen, der kørte med min computer. Men selvfølgelig min egen skyld, at jeg har lagt den i bilen. Jeg skulle have lagt den et andet sted. Men han kommer tilbage med den nu, så det er ham der i teen, der bagger sådan alt materialen op og sådan noget. Han skulle lige tilbage, og skal lige over den her. Den gav mig fucking lige stød, den her, mand. Så nu venter jeg. Går jeg tilbage igen, og så venter jeg på, at han kommer. Så jeg kan få min computer. Fucking løgn, mand. Ej. Jeg kom gående herfra, ikke også? Jeg kom gående der, gik ned her, så kunne jeg ikke se, der var vand der. Og der var fucking dybt. Ej, lad mig... Ej. Min sokker er fucking plaskvåde lige nu. Jeg er fucking træt, jeg er lige nu. Nu kunne jeg godt trænge til nogle rene sokker. Var du kørt med min computer? Ja, det har jeg. Du ved, at jeg er gået hele vejen op, så det er derfor, at nå, vi skal lave en sidste scene, som kræver lyd, så vi skal ud i land både nu igen. Eller jeg skulle lige op af herinde der til det, fordi at, det skal bare overstå, så vi kan komme tilbage hjem. Jeg har fået redigeret lidt video, så jeg mangler ikke redigere så meget igen, når vi kommer hjem. Men lad os lige komme ud på den båd der, vi ses lige med igen. Og det er gadget time overalt. Fik du klippet lidt, eller hvad? Det er Astrup. Jeg har sådan et kamera. Ja, men jeg har sådan et kamera. Tak skal du have, Arding. Han er min bitch. Så er det aftensmati. Skal du ikke have aftensmad? Det er jo for helvede, mand. Åh, for helvede. Vloggen er ved at være... Åh, det regner. Så er der aftensmad. Så har vi fået noget mad, og den kan jeg se her, den er færdig med at rende ud om 5 minutter. Åh, fuck, hvor er jeg træt, det hele. Vilders, mand. Klokken den op, og jeg ved ikke gang siden klokken. Vi stod op 6.30, var der morgenmad. Og så nu er klokken 20 minutter over 8. Og lige fra aftensmad. En lang dag. Jeg bare lige sige godnat. Godnat. Det er Simon. Hold nu, nej, du er så dum. Noget, du nej, men du er så dum. Du ved udmærket godt, at jeg snakker til Kat. Du kan høre det på mig. Den måde, jeg accelererer og snakker på. Både, hvor jeg faktisk lyder flink på. Ja, når jeg lyder flink, så er det fordi, det ikke er til dig jo. Nå, jeg siger godnatter. Vi ses i morgen. Hej hej.